vil her gerne lige have lov til at vise et lille udpluk af et større parti BMW-del, vi har fået ind ad døren. Det er for ret nye modeller, lidt en investering i fremtiden, kan man sige. Vi er i gang med at markere dem op med varekort til vores lager. På de første 2 paller har vi fra den nye X4, den nye model, for bagaksel komplet med de eftertragtede M-bremser med blå bremsekaliber, flydende bremseskiver. På den næste palle ligger en komplet bagbro fra en X6M'er. Så har vi fra en M4 komplet forbro med de eftertragtede carbon bremseskiver, ægte carbon bremseskiver, tilhørende guldfarvede kalibre. Så er der en række med motorer, en 425 diesel fra 2017 med kun 1500 km, en 116 I'er fra 16 med kun 12.000 km, en 120 diesel fra 16 med kun 18.000 km.